Det her, det er Jan. Jan spiser frugter hver eneste dag. Han kan specielt godt lide bananer og æbler. Det her, det er Kjeld. Han spiser kun chips og cookies og Snickers hver eneste dag. Kjeld freaker, når nogen opdager, at han vil spise. Jan kan rigtig godt lide at løbe. Kjeld, han spiller computerspil, men han falder i søvn, fordi han spiser så meget chips. Jan, han elsker vand. Han kan simpelthen ikke få nok. Kjeld kan rigtig godt lide cola. Nu har vi set to forskellige verdener. Den usunde Kjeld og den sunde Jan. Du vælger selv, hvad du spiser i din hverdag. Men mit eneste råd er, spis sundt!